Hej sammen, og velkommen til endnu en video på min kanal. I dag havde jeg egentlig ikke planlagt, at jeg ville filme, men jeg tænker, at jeg vil lave en lille vlog til YouTube, fordi at i dag skal vi prøve noget lidt spændende. Vi skal nemlig prøve at spænde en kalk bag på et tog ud i sneen. Så det er lidt spændt på. Han har aldrig nogensinde prøvet at have noget spændt bag på sig, så det... Ja, det bliver lidt sjovt at se, hvordan han tager det. Jeg tror nu, han tager det super fint, men det bliver lidt spændende alligevel. Så jeg tænkte, at jeg vil tage jer med, og så jeg skal have ordnet stallen og alle sådan nogle ting, inden vi tager ud og prøver det på ham. Men jeg tænkte egentlig, at jeg vil tage jer med og se, hvordan det går. Det er i dag den 14. februar, så det er valentinsdag i dag. Glædelig valentinsdag! Der er minus rigtig mange grader her i Danmark, og der er en del sne stadig her, hvor jeg bor i hvert fald. Så jeg tænker, at vi vil ud og prøve at kælke med atom, inden det bliver for sent, fordi jeg tror, at næste uge så forsvinder sneen desværre. Hvilket egentlig er meget fint, fordi så skal vi ride igen. Men ja, jeg tænkte, at jeg vil tage jer med, så jeg håber egentlig bare, at I vil følge med i den her video, og at I nyder den, og se, hvordan det kommer til at gå. Jeg er lige kommet ned i stallen og skal til at ordne Q og Atoms boks, inden vi skal til at have Atom ind og have ham foran en kælk. Så det bliver lidt spændende, men nu vil jeg egentlig bare gå i gang med boks. Og nu kommer min mor med en trillebør. Yay! Yndlingskræven, hun kender mig. Så nu vil jeg gå i gang med at ordne boks, og så ses vi lige om lidt. Nu har jeg lige fået lavet vrap til Q, så nu skal jeg til at op og lave vrap til, nej, hø til Atom, så han også får noget at spise. Unboxing. Jeg har både fået lavet mad til begge heste, og jeg har fået lavet hø og drak til Kur Atom og fået ordnet bokse. Så nu skal jeg egentlig bare ud og hente Atom, og så skal vi have sadlet ham op og prøve at se, om vi kan spænde en kalk bag på ham. Hvilket bliver lidt spændende, for han har jo som sagt aldrig prøvet at gå på vognen før. Han har prøvet at gå for lange liner, så men jeg tror, det bliver lidt anderledes, i og med jeg prøver at ride på ham. Så. Men vi glæder os. Det gør jeg, Tom. Hej. Hej, skat. Vil du have en gulerød? Hej. Åh. Oh.
Hej Numse. Hej. Hej. Hej Mia. Nej. Skal du have en af to? Vil du også have en frugtblæ? Sådan. Værsgo. Og som I kan se, så bliver det på marken derude. Vi prøver at spænde en kant på. Ej, hallo I to. Så det bliver spændende. Men nu vil jeg ind og få ham her ren, fordi han er meget beskidt i dag. Ikke ret dum. Så siger vi 1, 2, 3. Nej, det var ikke det, du skulle. Er du klar? 1, 2, 3. Tada! Er du klar, Atom? Så er Atom klar til at skal ud og prøve at kende på. Så det bliver mega spændende at se, hvordan det går. Det går, Atom? Ja. Er du klar, Atom? Det er dejligt vejr. Ja. Vi har fået tilskuer på i dag. Og det er fucking flot. Nej, man må ikke bande. Er du klar, Tom? Ja! Yeah. Vi skal have kælk. Hallo. Stop! Ej, slip! Skal vi sige. Ej, stop! I've been holding on to pieces, swimming in the deep end, trying to find my way back to you, 'cause I'm needing a little bit of love, a little bit of love, a little bit of love, just like the air I'm breathing, these open wounds ain't healing, trying to find my way back to you, 'cause I'm needing a little bit of love. Vi lige prøvet at kælke bag ved Atom, og han var mega sej, han gjorde det bare, og vi havde en stor fest, som vi nok også kan se på de klip, der lige har været, så det var mega fedt. Nu er jeg egentlig bare i gang med lige at skridte ham af, fordi han har gjort det mega godt i dag og fået en masse galop, så ja, godt Atom! Jeg har fået sadlet Atom af, og nu skal han bare få fart igen. Og
skal jeg lige op og hente et ku, fordi hun skal lige ind og have en striletur. Det er godt. Jeg har ikke en guldrød. Ja. Du gør det, Tom. Jeg sidder lige nu på ku, fordi jeg tænkte, at jeg lige vil skridte lidt på hende. Måske trave en lille smule. Hun har ikke været reddet i et par dage, så hun er lidt frisk. Og jeg har selvfølgelig valgt at ride uden sadel, men hun er mega sød, så det er dejligt. Ikke godt, ku? Skal vi bare hygge os lidt? Og når jeg så har reddet ku, så skal hun bare ud på fonden igen, og så skal jeg ellers bare hjem. Så sker der ikke rigtig mere i dag, end at jeg skal hjem og få klippet vloggen sammen, så I kan se den på YouTube forhåbentlig enten i aften eller i morgen. Det er planen for resten af dagen. Så, nu er ku også blevet reddet en lille smule, og blevet nusset lidt om. Så nu tænker jeg egentlig bare, at jeg vil slutte den her vlog for i dag, for der sker ikke rigtig mere. Vel, ku? Nej, der sker ikke rigtig mere i dag, så... Men tusind tak, fordi I gad så med. Jeg håber, I har nydt den her vlog lige så meget, som jeg har nydt at lave den. Så ja, vi ses bare i min næste video. Hej hej!